Dag lige han bare en helt almindelig nar. Hvis du gerne vil spille, så er han altid klar. Hvad bruger de ikke lige tre runder, så han kan købe en skær? Det er Dykkeldreng. Han bruger hverken af kok, kniv, granater eller svøvs. Hænger ud med gamerdamer, men i flæk købs. Han giver ikke en fuck for hacker, sukker bliver til spøvs. Med pikken godt i hånden, klotcher han den dagen lang. Hvis han ser dit hoved, ja, så siger de altså bang. Er du blevet what, ikke at synge med på den?